Velkommen til Astrid! Og det var Arne, og det var Arne. Ole, ole, ole. Og det var Arne, og det var Arne. Jamen her, velkommen til Astrid. De vil spille for musik for os i aften. Velkommen til Astrid! Værsgo! Tak skal du have. Jeg falder for dig. Hey, jeg falder. Ralle, pas nu på, du ikke virker alt for desperat. Nej, nej, du ringer først i morgen, lægen er vinket lidt. Prøv at spille lidt smart nu. Skriver endnu en besked, som du gemmer uden at sende det. Det er som om det gik med. Han elskede direktørens rut, og hendes far sagde nej. Christian, det går sgu ej, du har ikke penge til at slut. Og Christian drysede hjem til mor, og blev der til hun døde en dag. Og for arvet købte han en løjet, og sådan lad der lige lignende bil starter med en underlig flag. Og han lussede, sagde unge Christian, lad være med at elske Mira i sit liv. Han blev en kado, som han lagde aldrig mere for land. Onkel Christian, op med hænderne, kom så. Og dengang Christian var død, der fandme penge i en dose. Med en yndig pige udenpå, og hun var næsten skaldet af. Og der var 20.000 i. Okay. Andreas, han er klar med at spille trommer. Spil rytme, så skal jeg nok følge med. Og hovedet på, at jeg vil synge til Candice. Skal vi spille Candice? Nyse mokke. Den kan jeg ikke. Henrik, kom nu. Pris. Ja, det kan jeg ikke. Jo, kan. Nej, det kan jeg ikke. Jo. Har vi spillet noget andet? Spil et eller andet rytme, så skal nej, jeg nok spille. Nej, nej, nej. Bare spil lidt Candice. Nyse mokke. Vi skal bare spille noget Candice. Ja, nyse mokke. Jeg kan så ikke lyse mokke. Den kan jeg desværre ikke. Jo, men, nej. Jo. Jamen, det kan jeg ikke. Jo, jeg kan. Jeg kender ikke sangen. Jo, jeg kan. Nej. Jo, men prøv. Du kan spille, så kan du spille Safri Du. Denne. Nej, vi spiller en sang sammen nu. Stop på en alpetop. Kigger på det sne. Nu er jeg endelig kommet hele op. Hvad fanden skulle jeg egentlig her? Skulle jeg her? Alle sidder, så tager jeg fire. Tag med selv, du kan sætte hos dig. Alle sidder, så tager jeg fire. Tag med selv, så sætter du hos dig. Så sætter du sanne. Fik det sanne. Så tog du det sanne. Alicia Kiel. Du er din. Hey, Erika, hey,
Hvad vil du synge? Jeg vil gerne synge, at vi skal gå hånd i hånd. Okay. Har du kæreste? Ja. Er han med i aften? Jamen, jeg husker med til Candys koncert. Nå. Og hvem tror I, jeg har forlovet med? Hvad hedder hun? Hun hedder Tanja Christensen. Okay. Så det vil gerne spille brudværelse også? Ja, selvfølgelig. Jamen, det gør vi bagefter. Jeg kunne ikke gøre det nu. Nej, ikke nu. Nu skal vi. Vi mangler den sidste, der skal op og synge. Hvis man må spille, man så bliver glad. Hvis man må du spille, man så bliver der glad. Tusind tak til Ole. Vi er så dejlige. Åh, ensom dame før. Lygte og putte. Og mørkt og krøllet hår. Men vent, tag ikke skrive om. Tak til Ole. Og jeg ved, du elsker mig. Og hvad der så er sket, åh, lad det ske, for jeg er din. Og selvom vi har skændtes tit, og du har grædt og lidt, det var godt pens. Når det har været slemt, så glem det nu, for jeg er din. Jeg har hostet au, og spillet tosset au. Smurt dig, ja, og skammet mig, og stålet af din kærlighed. Du ved besked, oh yeah.